Jamen, hvis du synes, det er for mærkt, så skruer den lidt højere op. Sådan der. Sådan. Det ser godt ud. Ind og kør på baner. Kom. Har du ødelagt, Kæs? Som I slet ikke. Skal vi have en omgang? Nej. Ej, kør lige en omgang. Vi kan godt vente på. Nej, det er skuldt. Jeg prøver lige at vente på. Jeg burde være med. Nå, Kisa, skal man ikke lige der? Åh, oh, nå, Kisa. Åh, oh, den kommer til at slå på dig. Det gør også. Det gør vi, det er sindssygt. Ja, du kører lige under mig. Jeg tror, jeg skal helst være foran en Kæs. Nej, du skal helst være bag dig. Jeg er faktisk nødt til at være foran. Er I klar? Er I klar? Ja, prøv. Det er meget, det er meget, det er meget.
faktisk det er ikke bedre stå dernede. Kan du ikke miste den? Kan du miste den? Det er nok ikke styrt. Ligesom bedre den, der står hernede. Det var det mig, var det mig for blå? Ja, det kan jeg ikke huske. Det tror jeg ikke. Jeg kan ikke huske. Jo, du er på blå. Okay, prøv, vi prøver en lidt anden strategi nu. Hvor den der er på pister. Men for gul, den er for gul passe det dernede. Ej, det vil være sådan, at der er kryds hernede. Ej.
til to kastanjeføringer, det kan man bare se, hvor mange værre den vælter. Ja, det var bare en kastanjeføring. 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 Alle er på syv omgang. Kastanjeføring, så Susanne, så Christoph. Men jeg skal helt ærligt. Akasia. Mor! I kan få noget, hvad fanden. Det er jo
falder ikke, han lidt til. Nej, jeg ved det godt. Du skal vente, hvis jeg får. Jo, jo. Jeg er jo lige i sted. Jeg kan ikke få den bange. Lise, ikke? Altså, så er det ikke, at man siger, at man skal bare se igen. Jamen, altså, jeg kan ikke køre og... Nej, nej, nej. Du siger bare, så... Ja, bare. Så har jeg 5 sekunder, så falder jeg i andet sted. Så er det bare. Det kan jeg da ikke sætte i dag. Okay, prøv at klare. Hvem prøver at klare? Kør over med det. Det er det, jeg har startet med. Hør så! Ja, okay. Er I med? Det kommer ikke til at ske for mig. Det var bare mig, der glæder. Det var ikke noget, der... Ja, der er sommer, så man kan også sætte derhen i det der tidspunkt. Hvor er det for helvede. Ja, det er meget. Jeg er nede med Bjarke.